Jamen, jeg synes, at i perioder, der er vi gode til at få nogle gode kombinationer sat i spil. Men helt generelt synes jeg, at Brøndby spiller en rigtig god kamp, og vi kommer hurtigt til at løbe efter dem. Og ja, det tager vores kræfter. De spiller rigtig godt rundt om os. Men jeg synes, at i perioder, som jeg lige har sagt, der formår vi at spille hinanden og ramme hinanden i fødderne. Ja. Det bliver desværre et nederlag i dag, og lidt stort et måske til sidst, som det ikke egentlig havde behøvet. Er der alligevel noget, I kan tage med herfra? Ja, altså jeg synes, at vi bliver ved til det sidste. Vi kæmper røven ud af bukserne, og det er nok også derfor, at resultatet det bliver, som det nu gør. Vi bliver trætte i kvæg af, at ja, vi kommer til at løbe meget efter bolden. Men i sådan nogle her kampe her, der kan man i hvert fald tage det med, at man skal stå sammen. Og ja, så er det bare udtur, at den ender, som den nu gør.